I dag skal vi ud og spille discgolf. Sammen med ham der. Goddag, goddag og velkommen til Greve Discgolf. Og ham der. Greve Discgolf. Det er at klokken... Nej, det er ikke noget med TV, jeg gør. Spændende. Der er nogle ændringer på vej hernede. Det, hvad er det, du siger, Claus? Er det det nye hul 4, der kommer til at være der? Ja, som en spiller. Ja, som en spiller derfra hernede i stedet for, så bliver der lavet noget om derude også. Ja, det er større pludselig. Ja. Ja. Det er hullet hedder stregkoden. Man tager ikke se den. Hvad er det lige, der sker her, Claus? Jamen her der er vi kommet til et af de mærkeligste huller i verden. Det, der hedder skovsvinet. Ja. Og skovsvinet er det korteste 91 meter på gul par 4. Ikke i verden måske, men og vi er lige kommet fra, et 128 meter par 3. Ja, vi skal justere lidt hen ad vejen. En discgolfbane er under evig ombygning. Ja. Men det her, der skal du rundt. I starten, der kaldte jeg det blodproppen. fordi det er sådan en lille ø, hvor man kommer til at kunne gå forhånd eller baghånd omkring den. Men hvor lige nu kan man kun gå ligesom baghånden, hvis man er højrehånden. Ja. Så man skal op til en landingszone, og skal man rundt om det. Og det er et fantastisk hul. Men man kan virkelig blive doomfucked. Du er en rigtig roller, mand. Du gør det alligevel. Men det er jeg jo lige set dig gøre. Det er det bedste. Au, au, au. Det er den dybe skov. Hvad siger du, Claus? Det her, det er hul 13, ace-hullet på Greve. Og det er sådan, hvis man acer den, og det er kun 66 meter, så skal man tage en af brostenene, der ligger under med. Og så kan man lave en halskæde eller et eller andet til sin kæreste. Men nu vil jeg vise, hvordan man acer den. Det er simpelthen så nemt. Den havde højden om, så skal jeg prøve også. Den kører. Så bliver jeg nødt til at prøve også. Her kommer René på ace-hullet. Det er ikke verdens bedste tisted, det her. Nej, det er et af dem, der er på vej. Det er stenen, der er gravet op. Så nu tænker jeg, nu vil jeg korrigere en lille bitte smule på den der nede, sådan, så den blev ude. Ja. Men nej, nå. Arne prøver nu. Prøver Arne sgu. Og skip! Ja. Og så skulle de fjernes. Jeg synes bare, de blev rigtig pæne. Tak for at låne mig. Det var simpelthen dejligt. Det er fandme da, okay. Hej hej. Hej René. Raven, find your nest. Tak for i dag. Tak lige måde. Jamen, det var dagens vlog hernede fra. Det, jeg tror, jeg endte i plus 12 eller sådan en eller anden løg, der er 10-12 stykker. Jeg holdt op med at tælle der. Men tit, det er jo, hvad Art kan lave på et hul. Ja, lige...